år var Danmark udelukket, men i år er vi helt sikkert med i det internationale Grand Prix i Dublin. Det står fast allerede nu. Men nu? Sådan. Der var lutter begejstring hos Gorm Buhl Sarning, da Grand Prix-værten Hans Otto Bisgaard præsenterede årets solister. Maria Abel er en af de mange nye kræfter, der er med i år, både blandt tekstforfattere, komponister og solister. En anden er sangeren Gry Harrit, der også studerer statsvidenskab. Tror du, de to karrierer kan forenes i længden? Det tror jeg sagtens. Altså, jeg er jo mig, og mennesker indeholder jo mange forskellige facetter. Så det tror jeg bestemt, det kan. Noget kunne tyde på, at traditionerne er ved at blive brudt. For første gang præsenteres et rapnummer ved et Melodi Grand Prix. Hvis nu I kommer til Dublin, hvordan tror I så, resten af verden vil tage imod et rapnummer? Vi håber da, at de vil juble. Og så vil jeg da håbe, at Johnny Logan han bliver gammel for hans, eller bliver bange for hans gamle rekord. Fordi så er vi med 5 år i træk og vinder hver gang. Kan du ikke lige rappe en kærlighedssang til sådan en gammel kone som mig? Er du klar til at lytte? Jeg er helt klar. Åh, Jytte, jeg kan få dig til at grine. Lad mig gøre dig blød som margarine, margarine. Lad os mødes på min ubetalte boksmadras. Lad os løbe på en eng med nyslået græs. Jeg gør alt for dig, selvom jeg har høffeber. For du har sprunget mit kærlighedstermometer. Nu står jeg her og venter på et glimt igen. Du smiler til så mange, men du griner kun til mig, min ven. Kun med dig hed vinder sangen sidste år, men mere end dansk sejr blev det ikke til. Melodien blev ikke fundet værdig til det internationale Grand Prix. Men lige her glæder Martin Loft og Dorte Andersen sig. I år får Dorte storesøster chancen. Kan du gøre din lille søster kunsten efter? Det vil jeg da forsøge, ikke også? Og jeg synes, det er så dejligt, at jeg skal til at gå i hendes fodspor, fordi hun så tit får skudt andet i skoen. I år sikrer helt nye regler, at Danmark er med ved finalen i Dublin den 3. maj. Hvem der skal med afgøres i DR1 lørdag den 1. marts. I år kunne alle deltage i konkurrencen 576 to chancen.